Ja, Anders Nyholm, nu sitter vi här igen. Sist var det i Marstrand. Där vann du svenska mästerskapen i CB66. Nu sitter vi i Århus. Vad har hänt här? Jamen, der har jeg så vundet de danske mesterskaber sammen med min besætning i CB66. Så vi har fortsat stimen og har lavet et hattrick nu. Både Kiel og svensk mesterskab og her dansk mesterskab i træk. Så det er perfekt. Ja, du hade ju lite konkurrenser från den svenske 55 som ledet igår. Ja. Men som plejer at lede første dagen, men som ikke holder hele løbet ut. Ja, jeg ved ikke, om de ikke kan stå for presset, eller hvad det er. Ja. Ej, det har været meget, meget svære forhold. I går der havde vi meget let vind, og det havde vi også i dag. Og i anden race i går havde vi en dårlig sejlads, hvor vi kun blev nummer 8. Og den trækker os lidt ned. Ellers så havde vi nogle fine dage. Og det var meget, meget tæt imellem os. Der var kun 1 point op til svenskerne. Så, I går, ja. Ja, efter i går, ja. Og i dag der fik vi de samme forhold igen stort set. Meget, meget let vind, hvor alt kunne næsten ske jo. Men det lykkedes os så lige nøjagtigt slå dem i alle sejladserne. Og i den anden sejlads var det faktisk et stykke foran os, men på sidste læns var dør vinden. Ja. Og vi formår så at komme lidt ud mod højre til sidst. Og kan lige så stille tøffe forbi dem og slå dem med en enkelt placering, sådan så vi udbygger forspringet til, jeg ved det ikke, en 4-5 point inden sidste race. Okay. Men du, vi snakket vægt sidst. Ja. Og da mente du at det var bra at være tung i frisk vind? Ja. Hvordan har det vært at være tung i dagens lette vind og gårdagens? Jamen, vi var jo ind til 249 kilo, så vi er stadigvæk... 249? Ja. Så det er 1 kilo let? 1 kilo under grænsen, ja. Ja. Og i går havde vi jo god krabsø, og det havde vi faktisk også lidt i dag her til sidst. Og det må være nogle af de værste forhold at have, når man er tung, altså let vind med krabsø. Så, men ja, jeg føler virkelig stadigvæk, at vi sagtens skal følge med. Som Stålen, han kan sejle rigtig stærkt i dag på krydsen, når de kun er 2 mand i. Men om man bare har lidt plads til at gå fart, så kan man godt klare sig. Okay. Og specielt når der så er så meget med det taktiske spil. Så det er jo ikke ren fart i dag. Det gælder om at lidt din mening er at man skal alltid efterstræbe maksvægt da? For at det går både i let vind og det er fordel i hård vind? Ja, så det kommer på, hvor dygtig man er. Hvis det havde været en klasse, hvor niveauet havde været endnu højere, hvis det var en OL-klasse, så kunne man måske gå lidt ned i vægt. Men allerede i 5-6 sekundmeter, altså bare her i sidste sejlads, hvor der kommer en lille smule vind, der blev vi max powered på kryds. Så vi tror stadigvæk på, at vi ligger, hvor vi skal. Men, okay. Men du får gratulere, og du så hat-trick, sa du? Ja. Kielåker? Svensk mesterskab og DM, ja. Og dansk mesterskab. Gratulerer. Vi takker. Tak, hej.